Vi er fra Kongo. Og for 4 år siden, der kom jeg til Danmark i 2012. Og vi er også bjørse, som har været her i 9 år. Og vi arbejder jo sammen som kongoleser i en forening eller organisation, som vi har, som vi kalder DACHO, den kongolesiske og dansk forening. Og det vil vi snakke om, det er mobiltelefonen. Sendinger om mobiltelefonen, som alle bruger. Og hvordan laver man de her mobiltelefoner? Hvor får man ressourcer for, at mobiltelefonen kan virke? Og hvordan er de opbygget, at der kommer, at vi kommer til at bruge dem? Og for det første, vi kan bare præsentere om den demokratiske republik Kongo, som er vores land, hvor vi kommer fra. Og så siger vi om fakta og naturressource, og hvad er kulturen, og hvad kan kulturen lave? Konflikt, fordi der er mange, der tror, at i Kongo, der er, når journalister skriver om det, så siger de, at der er borgerkrig i Kongo. Men det er ikke borgerkrig i Kongo, eller der er ingen ideologi, at der er nogle forskellige partier, der er i gang med at slås for hinanden og for magten. Nej, det er der ikke. Der kommer vi at høre meget om, hvilken konflikt er det i Kongo, og hvorfor er det konflikt i Kongo, og hvorfor er kongoleser i hele verden, også i Danmark. Og bon arbejde, og så pengens magt, og Kongo i dag, hvordan er Kongo i dag, i den her tidspunkt. Og vi starter med den demokratiske republik Kongo, som vi siger her, det er vores land, og vi har Kinshasa som vores hovedstad, og så vi har forskellige provinser der. Sådan er det. Den er et meget stort land, som vi har der. Og det er næsten, sådan ser det ud. Vi har, det er hovedstaden Kinshasa, og så vi har de forskellige provinser, som vi har der. Og vi har også Lubumbashi, altså de fleste kender det her sted, fordi det er en af vores store byer i Kongo. Og vi har de her forskellige nabolande, som vi har. Vi har Kongo her, vi har Angola, Zambia, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania. Vi har også South Sudan der, og vi har den Central Republik Kongo. Ja. Og vi har næsten i alt 9 nabolande omkring os. Og de her nabolande, de har også påvirket meget i konflikt i vores lande. Det kommer vi også at snakke om igen om lidt. Det er vores flag. Det er, som vi har. Og så vi har faktum om vores lande. Det er 2.345.410 kilometer. Kvadratmeter. Og indbygger, vi er så mange. Vi er 75.700.000. Og det er de forskellige nabolande, som jeg har navnet for, og det er vores hovedstad, Kinshasa. Ja, og så vi har præsident. Vores præsident i dag, det er Joseph Kabila, som ikke vil gå af magten, og vil ikke sige noget om, at den, fordi de har mandater, som man skal være præsident i 10 år, så skal man forlade præsidentposten til andre, men det gælder han ikke. Han siger ikke noget, og det er problemet. Og vi har forskellige eksportvarer, at vi har diamanter, kobber, kaffe, kobalt, guld, koltan. Og det er koltan, vi skal komme og snakke om meget, hvor det er problem i vores land. Og til der er vi som i Danmark i vest og i øst plus. Vi har øst plus en time. Og i gennemsnit døren, der er vi 27 grader. Når en kongoleser ser i Danmark, at jeg fryser, så mener han det. Det er fordi, det er så koldt her, end det er i vores land. Og det er kun 35% af befolkningen, der bor i byen. Det vil sige, at ja, der er ikke vel meget. Det er, at folk kommer fra landet til byen, og det er fordi, at så er folk, der, som, dem som bor i byen, der er lidt penge, og dem som bor på landet, de har ikke nogen. Og det, der kommer vores
vores foredrag hold, at der er mange børn arbejder, fordi at børn går ikke i skolen, for de flere forældre er ikke nogen til at de kan betale for dem, for man skal betale for at komme i skolen. Det er naturligt, så som vi har, som vi har nævnt for, det er de her kobalt, koltan og kor og diamant, som vi har i vores land, og vi har også uranium og oil i landet også. Og det er det her koltanmine i de her Congo. Kan godt sige, at det er farligt, meget, meget farligt, og der er forskellige personer, der arbejder der, og der er ikke nogen, der er der. Hvis der sker nogen, så skal de reddes, og der skal komme en ambulance hurtigt og hente dem, så bliver man ikke hjulpet der. Hvis der sker nogen, så dør man bare i de her mine. For dem, der arbejder ikke, de får ikke nok. De får bare det, at de kan få mad og spise, og kun det. Alt regeringen eller dem, som arbejder myndighederne, de er ligeglade. De er ligeglade for, at hvad der sker der. Men så arbejder der. Og når man siger det, så der er mange børn, som også arbejder der. 7-17 år. Okay, børn, de arbejder også i de her forskellige miner i vores land. Jeg kan godt sige der, som vi har det her billede på, og der er koltan, og så viser vi her telefon, og så viser vi den, men bruger den der, og børn, de arbejder der. Sådan en der, næsten 12 år, han skal være i skolen, men de har ikke mulighed derhjemme, og de kan ikke få mad, hvis han ikke går til at arbejde. Og det er farligt jo, kan man godt sige, at hvis der sker noget med de her børn, med de her børn her, så får de ikke ingen hjælp. De får ingen hjælp fra staten, heller ikke fra deres mor og far, fordi de kan ikke klare dem. Og jeg kan godt sige her, at den her mine, der er en soldat, som har, som siger, at de skal gå det. Så de er tvunget til at gå den, selvom at man ikke giver og gå den. Så går man det. Fordi der er ingen mulighed, man skal bare gå den. Der er ikke nogen, der kan stå og sige, nu stopper du det her. De er bare i gang, og de skal lave det. Det vil sige, at man er tvunget til at gå den. Hvis man ikke går den, så får man konsekvensen. Og konsekvensen, det er meget farligt. Så dør man, fordi man ikke kan gå den. Og men, hvis man bliver træt, så skal man også arbejde videre, indtil de siger, at nu kan I holde pause, eller I kan stoppe nu. Og hver koltan, hvorfor er det? Så problemet med de her koltan, det er, at vi prøver at skrive noget her om de her koltan og sådan noget. Det er, at man snakker meget om koltan. Og hvis du har mobiltelefon, eller bærbar, computer, og når elektronisk indhælder derhjemme, så det vil sige, at de fleste af dem er lavet af koltan. Og det her, det er grunden til, at vi har konflikt i Congo. Og konflikten i Congo er meget, meget kompliceret, fordi at 80% af de her koltan, som laver de forskellige ting, som vi bruger, bærbar, computer, telefoner, de kommer fra Congo. Og når man skal få det her, det er ikke noget, at det er mundet skal tage. Det er beslutning, at man skal betale noget, for man har taget den. Det er dem, som har magten, som tager den fra kongoleser. Og når de tager det her, så får vi et problem, at så kommer konflikten der i vores land. Og det er, som jeg ser for, at vi har ingen ideologi, at der er en parti, der kæmper for en anden parti, eller der er noget. Og at vi kæmper for, at vi, der er borgerkrig, at der er en gruppe personer, der kæmper med en anden gruppe personer. Nej, det er problemet er koltan, som er hovedemne i konflikten i landet. Og så, som jeg sagde, at vi har 80% af verdenskendt koltan, den er fra vores land. Og når man skal lave alting, computeren, alting der, iPhone, som vi bruger her, alt det kommer fra vores land. Og når det kommer der, så skal folk arbejde. De arbejder jo. De har forhold, de har også et, så er de har dårligt forhold, som de arbejder på. De skal arbejde. De er tvunget til at arbejde, for at vi andre kan bruge mobiltelefon. Jeg bruger også mobiltelefon. Og så hver gang jeg bruger det, så tænker jeg, at der er 5 personer, eller 10 personer, som dør i Congo på grund af mobiltelefon. Fordi de skal arbejde jo. Når man arbejder, eller de er børn, de skal arbejde, de kan ikke gå i skolen, så skal de arbejde i min, for at vi
kan bruge de her mobiltelefon. Vi kan bruge bærbar, og vi kan bruge computeren. Når man kigger på Danmark, hvor mange er danskerne her? Hvor mange, ja. Ja. Hvor mange danskere er i landet? 6 millioner. 6 millioner. Så prøv at sige, over 6 millioner kongoleser er blevet dræbt. Det vil sige, hele Danmark. Over hele Danmark er blevet dræbt. I det her konflikt, som vi har i Kongo. Og er derfor, at vi er her i dag. At når du snakker med en kongoleser, så siger, hvorfor kommer du til Danmark? Så er vi svært ved at svare på det her spørgsmål. Hvis man spørger det, hvorfor kommer du til Danmark? Så kan man ikke svare på den. Det er svært at sige det, hvis over 6 millioner kongoleser er blevet dræbt i konflikten. Og 500.000 kvinder bliver voldtægt. Og cirka 4% af kvinder og børn, de får de her piger, de bliver også voldtægt i vores land. Og når man kigger her i landet, inden flytninger, som vi har 2,7 millioner, som ikke bor i deres landsby, og de bor et andet sted. Og 3 millioner kongolese er i forskellige lande i verden. Ja, vi har ikke så mange her i Danmark i hvert fald, men der er mange i de forskellige lande. Hvis vi tager et land som Tanzania, der er mange kongolese herinde. Hvis vi tager et land som Zambia, Zimbabwe og Uganda, de er vores naboland, de er mange kongolese, som bor derinde. Og nu skal vi kigge også på her konflikten, som jeg ser for, det er, at de er de her koltan, som man skal tage i Kongo. Fordi vi har ingen ideologi, og vi har ingen borgerkrig. Vi elsker jo hinanden der i Kongo, men problemet kommer udenfra, for at folk kan tage naturressourcer, som vi har i landet. Ingen ideologi. Når man kigger her i Danmark, så har vi forskellige partier og forskellige ideologier. Og Socialdemokraterne, vi har de her Dansk Folkeparti og forskellige partier. Det er vi også i Kongo. Og det er, når jeg er her, og så siger jeg, at der er kun der er næsten 8-9 partier, som måske er kendt i Danmark. Men så i Kongo, vi har næsten 450 partier i land. Og De vil gerne styre landet. Og når vi kigger, så hvorfor er det så, de her forskellige ideologier, at de slås ikke for hinanden? Og når vi siger det, så siger vi, at de her naturressource, der er problemet, at vi har krig i landet. Så får vi ikke nul af det, selvom vi har den, og selvom de laver de forskellige ting, computer eller sådan noget, men så får vi ikke... Der er ikke fordel for det, at vi har den i vores land. Fordi at vi er færdige. Vi er ikke kendt. Jeg tror, vi er den næste færdigste land i verden. Og vores folk, de får ikke mel nok. Som jeg ser for, at der er kun 35% af kongoleser, som bor i byen. Og hvis der er 35 mennesker kongoleser, som bor i byen, det er dem, som har lidt mel og spise, og de andre, de har ikke nogen, som de kan bruge til noget. Og det er derfor, når man er her i Danmark og får alt muligt, og så tænker man, når man siger noget, jo, men jeg kan ikke have et barn, fordi jeg synes, at det er farligt at passe på barnet her, så siger jeg, du kan godt få kontanthjælp, du kan få så hjælp fra staten. Hvem er en kongoleser, som har 4 børn, og kan ikke få noget? De her børn kan ikke gå i skolen, de kan ikke få madpakke med i skolen, de spiser heller ikke, og de tænker ikke, at jeg skal komme hjem og gå op i køleskab og tage noget der og spise. Så kan man ikke forstå det, når man siger det til en, som jeg, og jeg kommer fra Kongo, og man får noget her, man får en mel nok, og man kan ikke gå i seng sult og sådan noget, man får alt. Så siger man, nej, jeg kan ikke have et barn, fordi jeg synes, at det koster meget. Så siger jeg, at der er nogen, der har 5 børn der i Kongo, og de spiser ikke noget.
Børn arbejde, som vi har vist der. De her børn, de kan starte, at når man er 7 år, så er forældre ikke nok nul til, at de kan gå i skolen. Fordi man skal betale for, at barn kommer i skolen. Og hvis jeg, de har ikke nul der, så skal barn sørge for, at familier får nul og så spise. Og det starter de her børn at gå på arbejde, og arbejdsforhold er dårligt. Der er ingen sikkerhed for børn, og de arbejder jo 12 timer om dagen. Det kan man ikke her, selvom man er voksen. Men de arbejder 12 timer om dagen, og det er 6 dage om ugen. Så ser jeg fra mandag til lørdag 12 timer om dagen, for at de kan få mel og spise, og de skal få nul for familien. Når man har kun 7 år, så kan man ikke klare familien. Men det sker jo, fordi at man er ikke nul. Vores regering laver ikke nul for dem, og de siger ikke nul for de her børn, fordi at det er noget, som bliver tvunget til at gøre den, og det er noget, som gør det frivilligt, for de skal få mel til, de skal få mål til, familie, til familien. Ja, hvis du kigger nu i det her listum, vi har her, det er baby, computer, mobiltelefoner, jetmotor, alt muligt, som vi har det her. Kamera, alt som vi bruger, de kommer fra Colten. Det her kan Colten lave. Og hvis vi kigger på det her, tror vi så, at der bliver fred i Kongo? Nej, det tror jeg ikke på. Og hvis jeg tror ikke det, for jeg min fremtid, så, nå, så bliver det svært for mig at sige, hvem er jeg? Er jeg kongolæser? Eller skal jeg blive i Danmark? Nå, så siger folk, nå, der skal være noget krav, at du skal være dansker. Nå, men hvor skal jeg gå så hen? Der kommer ikke fred i mit land. Hvis alle de her ting bliver lavet i Colten, og folk vil have Colten der, så får vi ikke noget der. Så vi har ingen land. Vi har ikke land at gå til. Her er apparater. De bliver også lavet i Colten. Alt de her ting, som vi har nævnt der, det er Colten, som laver den. Penge. Tja, hvorfor er det så penge, de hele, som afgår de her brutale konflikter, som vi har i vores land i flere årtier. Hvis jeg skal lige sige det, at jeg har været i forskellige flytningelejre, for jeg kom til Danmark. Og jeg har ikke haft mulighed for at sige, hvordan man kan være i et land som borger, og have noget fordel af det land, som jeg bliver født i. De her problemer, som vi har i mange årtier, det er næsten 19 år, som vi har haft krig der i Kongo. Det vil sige, at dem, som bliver født, når krigen startede der, nu de er børn også. Det var fordi, vi tror, at det var kun vores naboland, som kommer og invaderer landet, og det skal nok tage nogle år, og så kommer vi igen tilbage. Men nu det er 19 år siden krigen startede i landet. Og der bliver kvinder og børn voldtaget, fordi at man synes, der går altid, der er krig. Og det er elektronisk kredsløb, som vi har her, forskellige computer, som kommer altid, forskellige iPhone, slags iPhone, som kommer altid, de kommer jo for det. Og vi har de lovlige. Jeg kender ikke dem lovlige mine, som det er. Fordi at der er en, der styrer det her mine. Det er ikke regeringen, der styrer det. Der er en, som har penge og magt. Og så når de her penge kommer, de går ikke til samfundet jo. De går ikke til borgerne jo. De går til dem, som har magt i landet. De får jo millioner og penge. Når man ser nu, at vores præsident er en af de kendte, som har mange penge i verden. Hvor kommer de her penge fra? Fra de her forskellige mine og de her forskellige arbejde, som vi har i landet. Men hvad får vi som borger nu? Vi får ikke nok. Vi får ikke nål af det. Hvis der er nogen, som har, så skal jeg være en, som kender en statsministeren, eller kender en ministeren, eller kender en borgmester og sådan noget. Så dem, som har magten, det er dem, som har pengen her.
Og vi er en af de her lande i Afrika, som, som har været i krig i mange år. Og når vi læser her i Vesten, her i Europa, når vi læser avisen, så ser man, at der er borgerkrig kongen. Der er første altid borgerkrig, derfor vi tager den her, at der er første borgerkrig kongen mellem der første borgerkrig kongen. Der er der ikke, fordi vi kæmper ikke for hinanden, men vi får jo, der er folk, som kommer fra Rwanda, fra Uganda, fra Angola, de forskellige Nederland, de er der soldater der i vores land, for de kæmper i mål kongoles. Og de fleste folk fra Ituri der, South Congo, der er folk, der dør hver dag, 15-20 personer, som dør der. Og der er folk, der dør af sult, for de kan ikke få nogen at spise. Kongo der, der er præsidentvalg i november, men der er ikke nogen, der siger nogen. Præsidenten siger ikke nogen. Han siger ikke, at han skal forlade posten. Han bare er stille. Og de prøver at sige, at han skal sige, at der bliver præsidentvalg der. Men det tror vi ikke. Og vi tror, at der kommer krig, fordi han nægter at forlade magten. Og vi forventer jo altid, at der skal nok komme nogen der i Kongo. Og nu, der er over 6 millioner, der bliver dræbt. Så forventer vi, at der skal ikke være præsidentvalg. Oppositionen siger, at der skal nok være der. Hvad får konsekvenserne så? Det er borgerne, almindelige borgere, dem som har ikke penge, som har ikke magt. Det får konsekvenserne, fordi at de kommer igen at døre nogle millioner af personer igen i landet. Når man siger det her spørgsmål, det er lidt provokerende. Hvis jeg siger, vidste du, at du bidrager til krig i Kongo? Det er lidt provokerende. Men det er det. Vi alle sammen bidrager til nogen, som sker i Kongo. Det er fordi, når jeg går ud og køber en mobiltelefon, så bidrager jeg, at de her børn, de skal arbejde igen i Kongo. Og men, vi kan også hjælpe de her børn, for at vi fortæller det her til folk, at folk skal ville det, at der er nogle børn, som har problemer i Kongo, der er nogle mennesker, som får problemer i Kongo, fordi at de mangler det her hjælp. Fordi de mangler at ville, at det her, det kan være lovligt at få de her koltan, uden at kvinder og børn bliver voldtaget, uden at børn får, som er syv år gammel, som skal tvunget til at arbejde i de forskellige miner. Og det er vi i gang med, at i den her kongolisk og dansk organisation, at vi gerne have det her budskab til folk, at vi kan hjælpe de her børn, vi kan hjælpe de her kvinder med, at de kan komme ud og gå i skolen og lave noget for dem selv, og lave noget for dem, og lave noget for, at de kan kæmpe de her uretfærdighed, som er i landet. Og det kan komme der, at folk bare kommer og siger, når nu skal du arbejde 12 timer, uden at få noget, du skal bare arbejde, fordi du skal få noget penge, noget mel. Og jeg tror, at når jeg snakker med nogen derhjemme, så siger de, nej, vi får ikke noget. Vi får ikke noget at spise. Så siger jeg, nå, men hvorfor arbejder I nu? Nå, det er fordi, at vi bliver tvunget til at arbejde. Men vi kan gå i forskel. Og det er det, hvis det er nå, det er dansk kongolisk organisation, der kan vi gå i forskel i Kongo. Der sker altid med nul der. Og der har vi vores telefonnummer der, og vi har jo en hjemmeside, hvor man kan gå ind og kigge, hvordan vi arbejder. Og vi er kendt også i Danmark som DACHO, Dansk Kongolisisk Organisation. Tusind tak, fordi I har givet os et indtryk af det her. Og et eller andet sted kan vi jo kun håbe, ja, at det på en måde går fremad. Og at præsidentvalget kommer, og det måske ser lidt bedre ud derefter. Ja, tak til jer, fordi I kom.